Det er Deadflex, og I ser Alarm 666 TV. Ja! Jeg kan ikke det der. God dag og velkommen til Alarm 666 TV. Mit navn er Lars. Mit navn er Bong. Og Skjørvsen. Og for første gang i hele historien af Alarm 666 TV, så er vi kraftedeme sammen med alle tre. Det er en mirakel. Det er fandme nede med fantastisk. Bong, han er ikke syg længere. Ja, jeg er færdig med at skide. Er du ikke brækker dig? Nej, gør det senere. Og Lars er heller ikke på ferie den her gang her, så det er fandme bare skønt. Men vi brækker os senere, bare lige for det. Det er helt sikkert. Ja, Ellers, så det skal lige frem. Ja. Yes. Vi har flyttet studiet til Aarhus i dagens anledning her, så vi sidder i lidt andre omgivelser, kan man så sige. Herude ved... Men hyggelige omgivelser. Helt sikkert hyggelige omgivelser. Herude ved dig, Bong. Og tak fordi I måtte komme. Ja, velkommen til. Ja, tak for helvede. Vi gør det bare en anden gang. Det gør vi også. Og vi kommer lige fra interview med Lars Laughing, punkband. Yes. Og Puha. ja, Sten og JP. Ja, skål. Tusind tak for bajer. I er Tak for en rigtig hyggelig eftermiddag. meget Det var gavmilde fandme nede med hyggeligt. Ja, for helvede. Yes. det rareste mennesker nogensinde. Jeg fik lige dyrket ned i, hvad jeg lige vil sige, Danmarks historien. Jeg vil sige, der var i hvert fald rigtig meget grobund for interviews til fremtidige episoder her i Alarm, fordi vi fandt ud af, at Sten han har faktisk også været aktiv i en helvedes masse andre bands end bare lige Lars Laughing. Yes. Og ja, nok det band, som i hvert fald vi kender ham bedst fra, som er Zero Point. Ja. Men det må vi så prøve at se senere hen også. Præcis. Ja, for sagen. Men du har i hvert fald lavet et interview med dem. Der er. Ja, Og vi har så også andet på programmet. Vi har blandt andet Odds Race for Venom her fra Aarhus. Ja. Også. Og Deadflex fra Roskilde af, der har 20 års jubilæum i år, som vi har fået en lille snak med. Ja. Ja, Det er sat med fedt ø. det er det. Ja, det er fandme nede med. Men til at starte med, så har vi altså en rigtig fed old school video. Ja. Fra bandet Crystal Night. Og hvad hedder nummeret, Jesper? Det hedder Sweet Dream Maker. Yeah! Og god fordøjelse. I can't complain. I live
det var så tilbage i de farverige 80'ere. Og nu går vi så direkte fra Crystal Night til Død Flæsk. Dead Flesh fra Roskilde af. Og hvad hedder det? Og der kan man så sige old school. Det er sgu også kodeord for Dead Flesh, fordi de har 20 års jubilæum i år. Ja. Første gang jeg stiftede bekendtskab med dem, det var på Roskilde Festivalen, hvor jeg faldt over det her demobånd i Fatima, eller Fatima, hvad det hedder. Fatima. Og der stod der til en rund flad 20'er, der købte jeg det, og der fandt jeg ud af, at det var der sgu da rimelig fed død det her. Og så den opfølgende skive, der så kom efter den var sgu også meget fed. Og så er det for et par år siden, der fandt jeg ud af, at jeg havde udgivet en skive mere. Og de rent faktisk også lige pludselig fejrede 20 års jubilæum her i år. Og det skulle vi da lige have en snak med dem om også, fordi at vi var i Roskilde alligevel. Og der rendte vi ind i Allan og Helle, som vi skal prøve at se et lille interview med her. Det lyder delt godt. Dead Flesh. Fandme. Det er ikke mange danske metalbands, der kan fejre 20 års jubilæum, men Dead Flesh her fra Roskilde, de er et af dem. Fra 94 her op til 2014, så er de altså formået at holde gang i maskineriet. Og nu vil vi så sige velkommen til jer. Jo, tak. Først og fremmest tillykke med jubilæet. Tak. Hvordan føles det at have haft gang i bandet i så mange år? Ja, hvordan føles det? Det føles rart. Det er skønt at spille dødsmetal, og det bliver vi ved med. Så ja, det er det. Det vil nok ikke være helt forkert at sige, at jeg har kørt lidt på lav blus ind imellem. Så personligt så tror jeg faktisk, at i mange år I helt var stoppet. Men I udgav et album tilbage i 2008. Og så er tiden jo gået med lidt forskellige ting. Nu her i øjeblikket også. Hvad er årsagen til den her lidt længere pause, I har taget? Ja, vi skal lave musik jo. Imellem at vi udgiver noget, så går tiden ligesom lidt med det. Det er ikke fordi, at vi har været stoppet eller noget, men vi kan bare godt lide at være i vores solocamp. Ja, dejligt udgave. I er jo ved at indspille et nyt album. Prøv at fortælle om det. Ja, 12 nye numre. Vi laver det hele selv. Optager og producerer helt lortet selv. Så ja, dødsmetal. Og vi har været i gang lidt stykke tid, ikke? Siden, Ja, i hvert fald siden jeg kom med, ikke? Siden 2010 i hvert fald har vi arbejdet på det, og det tager lidt, det går lidt tid med det, ikke? Så. Ja. På jeres sidste skive, der havde I en rapper med på et enkelt nummer. Vil man se flere af den her slags tiltag på den nye, eller er der andre overraskelser, I er med? Ja, vi har overvejet en saxofonsolo på et af numrene. Men, Ja, var det ikke Valborg? det kan godt være, at det ikke bliver til noget alligevel. Man kan nok ikke stemme sådan fætter ned, jeg ved det ikke. Men, nej, der kommer ikke nogen rapper, ikke noget. Det bliver en helt dødsmetalplade, helt igennem den her gang. Det gør det. Og stilen, det er, som I plejer at køre? Old school dødsmetal, tilbagelænet, tungt. Ja. Men når regner I med, at den udkommer? Ja, det er jo så det. Vi kan ikke engang spå om, hvornår den bliver færdig. Netop fordi vi selv skal gøre det hele, så ja, det må stå hen i det UV, så man må holde sig lidt ajour med det. Og vi skal selvfølgelig nok flash alt ud på Facebook og på hjemmesiden også, når det er. Lige så snart der er noget, ja. Det er jo som sagt 20 år siden, at I startede. Har I andre, udover den her plade her, har I andre ting i støbeskeen for at fejre det her? Ikke andet end at komme ud og spille en hel masse gange, når den så er færdig. Det er i hvert fald planen den her gang. Ja, ud og spille en masse. Så Så skal vi bare lige være færdige først, jo. Så. Så er der ikke noget support planlægning omkring ture nu her lige i PC? Nej, det bruger vi slet ikke tid på nu. Alt hvad der falder ned i vores hat, det er jo selvfølgelig en appelsin i turbanden, ikke? Men nej, der er ikke rigtig andet i støbeskeen andet, end vi skal lave den her plade færdig, og så skal vi bare ud og spille en hel masse gange. Så. Ja. Hvis I nu skal komme et par bud på de største højdepunkter for Dead Flesh, hvad vil det så være igennem de sidste 20 år? Ja, det ved jeg ikke. Hver gang vi har lavet en plade, tror jeg, ja, det er nok højdepunkterne. Der er ikke nogen mindeværdige koncerter fra... Nej, det er der ikke. Hvordan ser fremtiden ellers ud for Dead Flesh så? Vil der komme et 40-års jubilæum? Ja, det tror jeg. Var der nok? Altså, vi havde måske ikke helt regnet med, at der ville komme 20 års jubilæum, så hvorfor ikke et 40 års jubilæum? Det gør der nok. Jamen, skal vi så ikke satse på det? Jo, det satser vi på. Jo, jamen held og lykke med, og vi glæder os til at høre pladen. Har I nogle sidste ord, I vil fyre af til fansene noget? Rock on!
Og det var satan ned med noget Death Flesh. Og det bliver fandme ned med spændende at høre, om de kan leve op til den her skive her. World War 3. Det var en rigtig, rigtig fed plade. Den fik faktisk mange tæsk for, at der er nogen, der mente, der var for meget ren vokal på. Der var også, som sagt, også som i interviewet, der var et enkelt nummer med noget rap på, men... Ja. Så... Det var også. Det skal jo alle sammen være. Det skal vi nemlig. Det er jo det. Men nu går vi så over til Lars C. Laughing, som vi jo har været ude at besøge tidligere i dag. Og stor skål til Sten i JP. Endnu en gang. Og til Christen, som desværre ikke kunne være der i dag. Men Lars C. Laughing, glæder til det. Jamen goddag. Vi er i Aarhus for at lave et lille interview med Lars C. Laughing. Og vi har her repræsenteret Sten og JP. Goddag. Og jeg vil gerne snakke lidt med om... Nu kan jeg ikke engang ligesom et spørgsmål, men fanden det går godt. Jeg vil starte med at spørge om, hvem er I, og hvornår bandet er opstået, og hvor længe har I eksisteret? Ja, jeg hedder JP, og jeg har været med fra starten af. Min bror og mig spillede i et band, der hed Outfits, i 90'erne og 2000-tallet. Så da det gik i opløsning, ville vi lave musik sammen stadigvæk, og det gjorde vi i 2-3 år, så stoppede jeg, og så min bror arbejdede videre med andre folk. Og så efter 2 år, så kom jeg tilbage igen, og så spurgte jeg Sten, om han ville lyst til at spille trommer. Det var han ved at dø af grin over. Så tænkte jeg, okay, fuck det, så hopper jeg tilbage på trommerne, og så overtager han bassen. Og det var i 2008. Altså, så spurgte du, om jeg ville spille bas, og det har jeg jo aldrig gjort. Altså, har du både spillet trommer og... Ja, jeg spillede trommer og guitar jo i rigtig mange år. Og så tænkte jeg, ja, hvad fanden. Det har du aldrig gjort, så lad os da prøve det. Spring ud i det. Så det kan jeg stadigvæk ikke. Spille bas. Men det er det, jeg laver. Det er ikke 2008, ikke? Altså en eller anden gang, ja. Jamen, det virker som om, det går meget godt med det. Ja. Ikke med at spille bas. Og jeg har også pladekontrakt. Jeg kan se, vi reklamerer lidt for pladeselskabet her. Ja. Så de kan Det er jo Randale Records. Skål for det. Skål på det. Og det er et tysk pladeselskab. Ja. Som hovedsageligt udgiver punk og musik, eller? Ja, lidt skar også. Også lidt skar, ja. Hvordan har I fået den pladekontrakt i hus egentlig? Jamen, vi, som alle nye bands, de gør, så sender de tæppebomber, de jo pladeselskaber med demobånd eller demo-CD'er i dag, jo. Ja. Vi tæppebombede bare ikke så meget. Jo, ja, så til 6-8 pladeselskaber eller sådan noget. Jamen, det er sgu da heller ikke tæppebombe. 6-8. Men, og vi hørte egentlig ikke rigtig noget. Så sendte jeg til Governors pladeselskab, fordi dem kender jeg personligt. Ja. Og de var faktisk interesserede. Vi var tæt på at lave en kontrakt med dem, men så henvender Randale sig efter, der er næsten gået et år eller sådan noget, og siger, vi vil faktisk gerne udgive noget mere. Og så spiller man jo pladeselskaber ud mod hinanden. Ja, klart. Og de kunne give os den bedste deal. Og vi har ikke fortrudt siden. Nej, det lyder sgu godt. Nej, det må man sgu nok sige. De har været rigtig, rigtig gode ved, og så er det stadigvæk. Fordi de har sgu nogle af de største bands inden for OS-genren signet på, og de behandler også lige så godt. Så det fantastisk. Hvor mange udgivelser har I så lavet? Os? Ja. Vi har lavet 2 album, så... Ja, single. Og 2 singler. Ja, deres julesingle og... Ja. Og så en almindelig single. Ja. Okay. Hvordan ligger det med spillejobs, og hvordan ligger det med det i Danmark og i forhold til i udlandet? Og Danmark, det er simpelthen en død sild, må man sige. Nej, jo, det gør vi da, men det er sgu... Det bliver lettere Danmark. Vi spiller mere i Tyskland, og vi spiller rundt omkring, altså. Men Danmark er... Det er jo den store scene, skal vi være meget diplomatisk og sige, at det er ikke verdens største scene i Danmark, og vi spiller en gang imellem i Danmark, altså. Vi spiller mere i Berlin end i Aarhus.
Ja, men hvordan ser det egentlig ud med, for fremtiden med bandet? Kommer der nogle udgivelser på det, sådan på det næste her? Eller? Det er der planen. Vi snakker lidt om, at hvis vi er klar, så vil vi gerne i januar gå i studiet og indspille en 10-tommer. Ja. Og den har vi allerede snakket med pladselskabet om, at det er hun helt med på. Det er den eneste udgivelse, vi sådan lige har på trapperne. Og så er der en masse koncerter. Så er vi en helvedes masse koncerter på vej. Ja, store ting også. Jamen, jeg kan forstå, at koncerter i Tyskland, det er jo med udsolgt på forsalg og så videre. Ja. Altså, det er jo... Ja, det var den sidste gang i Berlin. Ja, Hamburg også. Ja, det går meget godt. Du må sige det på den måde. Men den 20. december, der rammer vi Aarhus. Til juleshow nede på Sway, så der har I bare at komme. På Sway, det er et lille sted. Det er et meget lille sted, men det er også et meget hyggeligt sted, og vi har det skide godt med Benny, som er en af ejerne dernede. Ja. Så jamen, det er sagen. Der er mulighed for, at det bliver fyldt, så. Ja. Det er jo, vi kan godt lide at spille små steder i Danmark, så er der en chance for, at vi sælger ud også i Danmark. Så der publikum, der ikke er så stor her i landet. Nå, skål! Det er jo... Ja. Nu skal vi ikke... Ja, ja, om vi skal bare slutte af og spørge, om I har noget, I vil sige til sidst. Nogle bevingede ord til folket. Jeg køber vores plade selvfølgelig. Ja, støt scenen. Kan købes i alle velsorterede pladeforretninger. Absolut, eller online ved Randale. Ja. Eller på Lars Larfings Facebook-side. Det er rigtigt. Og en masse dejlig merchandise. Ja. Vi sælger alt lige fra halsterklæder til hvad? Poloer. Til... Så er det snart G-strengs trusser også. Ja. Nej, det var godt jo. Det ved jeg godt. Så vil sige mange tusind tak, fordi vi fik lov til at besøge jer. Tak fordi at I kom. Velbekomme. Og skål. Ja, skål der. Your face, your fate, a plague of smell of death.
Det var så lige en musikvideo med All Trace og Venom, fandt ned med. Og de spiller jo metalcore, og det er jo ikke lige frem en fremmed genre her hjemme i Danmark. Nej. Det kan man ikke sige. Nej, der er mange, der spiller det, men jeg synes All Trace og Venom, de gør det egentlig ganske... Det synes jeg også. Ganske fedt. Det synes jeg også. Det er mere... Det gør det. Men jeg har, fået en slur med de her knejder her. Ja. De var i Greno for at varme op for Svartso for ikke så lang tid siden. Og fik jeg en slur fra en slader med på backstage. Og det, det kan vi lige prøve at se her, hvordan det gik. Og det kan vi sgu næsten lige prøve at se her, hvordan det gik. Vi sidder her backstage med All Trace og Venom fra Aarhus af, og velkommen til jer. Tak. Tak. Vi har lige startet jeres hextur, som vi kalder den. Glæder jeg til at komme lidt ud igen? Ja, det bliver fedt. Fuldstændig. Yes. Hvor mange koncerter har I på den her tur? 7 indtil videre. Ja, 7 indtil videre. Ja. Lidt på tegnebrættet, men ja. I starten af året, der var lidt udskiftninger i bandet, hvor I fik 2 nye guitarister ind. Kan I prøve at fortælle noget med den her line-up-ændring? Og hvad det har gjort for bandet? Det kan vi. Ja, det går lidt hurtigere nu. Der bliver shreddet lidt mere. Og der bliver skrevet lidt mere. Og det er bare fedt. Og så er de jo også, så er de jo guns, man. Det er jo gunshow. Yes. Så det er ikke sjovt at filme igen? Ja, de kan ikke spille overhovedet. Nej. De står bare og flexer. Det øver for at flexe musik. Ja. Så det er faktisk reality-tv, bare i en metal-version? Ja. Har du ikke læst det? Nej, det har du ikke. Okay. Wow. Jeg kan forstå, Hex, det er titlen på jeres kommende skive. Hvordan med den titel her? Hvad betyder den? Er der nogen mening med den? Ja, den kommer til at hænge sammen med den måde, det bliver udgivet på. Kommer en overraskelse på et tidspunkt. Ja. Fortæller lidt om det, når vi har det på plads, hvordan den skal udgives, og hvem der skal udgive noget. Men det har sammenhæng med musikken. Ja. Yes. Ja, men faktisk fordi, et spørgsmål, det er også det der med, at jeres debutalbum, det udgav I på Mighty Music. Men der står, at I ikke er på det her selskab her længere. Hvad kommer der nye på? Hvad bliver det udgivet på? Det bliver ikke Mighty Music. Det kan blive Mighty Music. Dem, der kommer først, tænker vi, nu har vi lagt nogle tilbud til nogle forskellige pladser, skal jeg sige. Så dem, der kommer det bedste tilbud, vi får den. Okay. Ja. Og det kan sagtens være, at det bliver Mighty Music. Men vi har lidt en tanke om, hvordan det skal udgives, så hvis de er med på den, så kunne det godt være det. Okay. Nu er det med overraskelse på næste udspil, som vi lige har været inde på. Hvad er det helt konkret, vi kan forvente sig det her, når det kommer? Det er, altså musikken er noget anderledes. Det er, der er mere variation. Man kan sige, at verden står for sig selv. Så, altså, ja. Det er mere varieret album. Ja, det er mere varieret. Men stilen er stadig den her melodiske, sådan lidt... Det er det. Ja. Og det er måske endda lidt mere melodisk. Okay. Ja. Men jo, og der er også tunge ting, og der er metal-ting. Aggressive ting. Ja, der er masser af energi. Det bliver spændende at høre. Ture har I valgt som producer. Hvorfor valgte I? Jamen, det var jo fordi, han spiste væsentligt mindre makrel, end Jacob Bredal. Nå, okay. Lugter ikke mere så fedt ud af munden, så? Det gjorde han også. Altså, nej, han har lavet en masse gode ting. Og en af de også rigtig vigtige ting var, at det var i Aarhus. Så vi kunne komme frem og tilbage, og ikke nødt til at bruge 3 uger, en måned et sted i et andet sted i landet. Ja. Hvordan har han arbejdet sammen med jeres musik? Fed. Altså han er god til at gå ind og træffe nogle gode valg i starten af processen. Gå ind og få den guitar, man har til at lyde godt, og så skal der ikke tweakes alt for meget bagefter. Han er også meget god til at, sådan ligesom at give en det der engagement, man kan sige. Altså, at man får den her føling af, at jamen, det her, det skal du nok komme hjem, det er fint, det er super, og du giver bare alt, hvad du kan på albumet, så det kommer til at lyde godt. Så det er meget rar følelse at sidde med, når der er du indspiller. Afslappet. Ja, altså, rigtig meget afslappet. Altså hvis man lige skal prøve noget, så går der jo 3 sekunder, så har han drejet på alle ting, sådan så, okay, så har vi prøvet det. Det er ikke sådan en ørkenvandring, hvor man venter en time på, at den her mikrofon, den skal dreje, så der skal lige kompressor på. Han er hurtig til at komme med nogle gode. Rigtig professionel. Det må man sige. Ja. Hvornår kan vi forvente, den her nye plade, den kommer så? Snart. Ja, den 6. Ja, den 6. 6. Ja. Den 6.
Ja. Jamen så er det jo på plads. Ja. Okay. Jamen, vi glæder os i hvert fald til at høre det nye album. Og så held og lykke med det her projekt, der er i gang i, og med vores tur også. Tak. Der er nogle sidste års fans derude. Ja. Har vi fans overhovedet? Fans? Kan du være med at like det, vi skriver? Det er pisseirriterende. Ej, selvfølgelig. Jeg glæder os til folk, de hører det. Ja. Glæder os til at spille noget, vi har øvet på mange måneder. Og selv synes, det er pissefedt. Og så håber på, at der er også nogen, der måske synes, at det var lidt bedre end gennemsnittet. Det er det bedste, vi har lavet, så vi glæder os til folk, de hører det. Okay. Ja, det er altid lidt på den måde med nye. Det føler i hvert fald lidt gennemarbejdet, så det er godt. Fedt. Jamen, held og lykke, som sagt. Tak. Tak skal du have. Skål. All Trace of Venom var det, og jeg vil rigtig gerne undskylde, at lyden her i indslaget måske ikke var helt på toppen her til interviewet her, men det så skyldes, at pavillonens backstage-lokale så akustik, den er helt sutten røv, eller om det er fordi, at Renés mikrofon, den bare stinker. Jeg får ikke penge for det her. Nej, det er præcis, ikke? Det vides ikke. Det kan vi godt være, at du skulle skifte den mikrofon ud. Ja. Det siger hans kæreste Kiki også. Okay. Under omstændigheder, så er vi i hvert fald heldigvis snart ved at være nået til vejs ende, for vi kan snart ikke mere. Der er gassen, der skulle gå af ballonen her i BB Alarm 666 til. Mildestal. Ja, og det er til dels Sten og JP's skyld. Ja, skål for jer. Ja, skål. Skål for en rigtig god dag. Tak for en rigtig dejlig dag. Ja, skål. Men bortset for det, vi slutter af med musikvideo med Fossils. Ja. Som er en duo. Ja, som har bestående af en trommeslager og en bassist. Ja, og de har næsten lige udgivet et nyt album. Jeg har ikke fået mulighed for at høre det nu her, men det her nummer her, det er sgu meget fedt. Inden vi lige stopper, faktisk, det skal vi også lige huske, inden vi stopper, der skal I, hvis I har lyst, gå ind og tjekke vores Facebook-side, hvor I kan følge med i opdateringer. Og på vores hjemmeside sker der ikke så meget i øjeblikket her, fordi vi laver de her YouTube her i stedet for. Og så hvis I har forslag, som for eksempel drik mindre, eller ris ros, eller hvad fanden I har, jamen, så kan I skrive til vores e-mail, som er alarm666@hotmail.dk. Og med de ord skal vi så ikke bare hoppe ud i Fossils-videoen, og så sige tusind tak for den her gang her. Skål, skipper. Skål! Skål!
Lars Sin Laughing. Og du har lige set Alarm 666 TV.